Altså, var det ikke meningen, hun skulle komme nu, eller? Jo, altså, det er jo kun 1 minut over. Hej. Ej, det bliver så godt her. Mega fedt projekt. Skal vi ikke i gang med at brainstorme her? Undskyld. Jeg hedder Ida. Hvad hedder du? Ja, Nora. Carter. Ja. Nå, skal vi ikke komme i gang med at brainstorme lidt? Eller? Altså, jeg tænkte i hvert fald, at det kunne være fedt, hvis vi havde nogle lidt anderledes vinkler. Ja, altså noget sådan. Ja, det forstår jeg. Ja. Okay, tænker jeg godt. Jo. Ja, du kunne også prøve nogle forskellige sådan former for teknikker i forhold til sådan penselstrøg og sådan noget, tænker jeg. Ja. Så jeg tænkte i hvert fald, at vi også skal arbejde med sådan mimikken, altså skuespillerens ansigt. Ja. Vi kunne også lave portrætter. Det kunne være mega fedt. Altså portrætvinkler, tænker du? Ja, altså. Selvportræt for eksempel, det kunne også være pissfedt. I spejlet, eller? Nu tænker jeg på et lager. Ja, altså filmlaget, ikke? Jo, det kunne man selvfølgelig også godt. Du ved, det er meget sådan kreativt, men det kan man selvfølgelig godt finde på. Ja. Jo, altså det er abstrakt. Ja, helt klart. Jo. Jeg synes måske, altså vi burde arbejde mere på sådan at få sådan bunden sådan etableret, måske sådan skrive nogle noder. Jo, altså, eller jeg plejer først at gøre det bagefter. Så jeg tænkte måske, at vi skulle vente lidt. Altså, behøver vi sådan, er det ikke lidt meget også at have musik med i det? Eller sådan, er Altså, det ikke... jeg tænker måske, at det kunne være sådan noget sådan. Ja. Jo, det lyder fint, men det var ikke nu, vi gør det, vel? Jeg ved ikke, jeg synes overhovedet ikke, at vi skal have musik med. Sådan, det passer ikke rigtig ind, og sådan, det giver ikke rigtig nogen mening, føler jeg. Og... Jo, altså, det bliver vi jo sådan nødt til. Altså, det er jo derfor, vi er her for at lave musik. Altså, det er jo ikke helt derfor, vi er. Altså, hvis jeg tænker, vi starter med det første step, og så kan vi jo tage musikken bagefter. Okay, vi kan godt tage musikken til sidst, hvis der absolut skal være musik med. Vi skal have musik. Altså, jeg synes bare, det er måske sådan lidt træls, at sådan, vi sådan spiller lidt tid, når vi ikke sådan går i gang. Men det er jo det, vi sidder og siger. Vi tager musikken bagefter. Bagefter hvad? Altså, vi er jo for at lave musik. Altså, hvilken linje er I overhovedet på? Vi er jo på kunst.